Hej, velkommen til min podcast om indsamling af informationer om jobansøgere. Podcasten knytter sig til afsnit 1-2 om indsamling af informationer om jobansøgere i kapitel 10 i Jens Christiansens lærebog Grundlæggende arbejdsret fra 2016. Emnet behandles på siderne 282 til 284. Podcasten knytter sig endvidere til afsnit 3 om informationsudveksling vedrørende ansættelsen i Ole Hasselbalds bog Lærebog i ansættelsesret og personalejure fra 2016. Emnet behandles blandt andet på siderne 223 til 228. Balancen mellem arbejdsgiverens interesse i at få belyst ansøgerens egenskaber bedst muligt og hensynet til ansøgerens privatliv, værdighed og integritetsbeskyttelse i bredeste forstand er kernen i reguleringen af arbejdsgiverens adgang til indsamling af informationer om jobansøgere. På side 135 i lærebogen opramser Jens Christiansen de seks elementer i ledelsesretten. Det er retten til at antage sig, altså ansætte, afskedige, give direktiver for arbejdets udførelse, placere arbejdstiden, udstede ordensregler og endeligt indføre kontrolforanstaltninger. Christiansen anfører på side 282, at antagelsesretten giver i midlertid også arbejdsgiveren adgang til at skaffe sig informationer om, jobansøgere. For eksempel ved at stille spørgsmål til jobansøgeren selv, indhente erklæringer og oplysninger fra tidligere arbejdsgiver og foretage testning af ansøgerne. Med henvisning til en afgørelse fra arbejdsretten, som optrykt i AT 1974 side 133 i sag 73-46, afgrænser Jens Christiansen informationsindsamlingen således, at arbejdsgiveren formentlig kun må indhente relevante oplysninger om ansøgeren. Christiansen karakteriserer arbejdsgiverens adgang til at indsamle oplysninger om ansøgeren som ganske vid. Ole Hasselbal anfører på side 225 under overskriften Lønmodtagerens svarpligt, at således skal en ansøger svare sandfærdigt og lojalt udtømmende på de sagligt relevante spørgsmål, der stilles til ham. Persondataloven eller personoplysningsloven stiller en række krav til informationsindsamlingen, der er mere vidtgående end ledelsesrettens. Lovens paragraf 5 stykke 2 og 3 stiller krav om, at dataindsamlingen altid skal ske til savlige formål og ikke må gå videre end formålet tilsiger. Et eksempel på proportionalitetsprincippet i stykke 3 findes i datatilsynets afgørelse af 9. februar 2004, der omhandlede, hvorvidt en butikskæde i rekrutteringsfasen måtte indhente oplysninger om, hvorvidt jobansøger var registreret som dårlige betaler eller ej. Datatilsynet fandt, at en virksomhed ikke måtte indhente kreditoplysninger om med medmindre der er tale om ansættelse i en særligt betroet stilling. Et andet eksempel findes i Datatilsynets udtalelse af 15. oktober 2010 om jobansøgers fremlæggelse af strafattester, hvor efter en generalpolitik i en kommune om, at der i forhold til alle stillinger standardmæssigt blev indhentet straffatester på ansøgere, som kommunen påtænkte at ansætte, efter datatilsynets øh, vurdering ikke var i overensstemmelse med, pro, øh, med persondatalovens paragraf 5. persondataloven regulerer også oplysninger indhentet om ansøgere hos andre end ansøgeren selv. For eksempel indeholder lovens paragraf 29 stykke 1 en bestemmelse, der forpligter arbejdsgiveren, der har indhentet informationer hos andre end ansøgeren selv, f.eks. via sociale medier eller hos tidligere arbejdsgiver, til at orientere ansøgeren om formålet med indsamlingen og hvilke typer oplysninger indsamlingen omhandler, ligesom arbejdsgiveren blandt andet skal oplyse ansøgeren om reglerne om indsigt i de oplysninger, der vedrører ansøgeren. Arbejdsgiverens oplysningspligt efter stykke 1 gælder dog ikke, hvis ansøgeren allerede er bekendt med oplysningerne. Forskelsbehandlingsloven indeholder begrænsninger af arbejdsgiverens adgang til indsamling af informationer om jobansøgere. Det fremgår af forskelsbehandlingslovens paragraf 4, at en arbejdsgiver må ikke i forbindelse med eller under ansættelsen af en lønmodtager anmode om, indhente eller modtage og gøre brug af oplysninger om dennes race, hudfarve, religion eller tro, politiske anskuelse, seksuelle orientering eller nationale, sociale eller etniske oprindelse. Alder og handicap må arbejdsgiveren gerne spørge til. Men arbejdsgiveren må som udgangspunkt ikke undlade at ansætte ansøgeren på grund af dennes alder eller handicap. Lovens paragraf 6 stykke 1 indeholder en undtagelse til forbud i paragraf 4, for så vidt angår politisk anskuelse, religion og tro. Undtagelsen gælder i den situation hvor arbejdsgiverens virksomhed har som sit udtrykte formål at fremme et bestemt politisk eller religiøst standpunkt eller en bestemt trosretning og hvor lønmodtagerens politiske anskuelse, religiøse overbevisning eller trosretning må anses for at være af betydning for virksomheden. Et eksempel herpå kunne være et slagteri, der ønsker at ansætte en slagteriarbejder af en bestemt religion af hensyn til afsætningsmulighederne på markeder, der tillægger sådanne forhold betydning. Lovens paragraf 6 stykke 2 indeholder en anden undtagelse til forbuddet i paragraf 4, i det den relevante minister kan fravige forbuddet forudsat, at det er af afgørende betydning, at lønmodtageren er af en bestemt race, politisk anskuelse, seksuel orientering eller national, social eller etnisk oprindelse, eller har en bestemt øh, hudfarve, alder eller bestemt handicap eller tilhører en bestemt religion eller trosretning, og kravet står i rimelig forhold til stillingen. Et eksempel herpå kunne være en handicapmedhjælper til en øh, bestemt person, hvor det anses for hensigtsmæssigt, at øh, handicapmedhjælperen aldersmæssigt svarer til den handicappede selv. Ifølge Lige paragraf 2 skal enhver arbejdsgiver behandle Mænd og kvinder lige ved ansættelsen. Reglen betyder, at arbejdsgiveren ikke må lægge vægt på køn, hvilket blandt andet betyder, at arbejdsgiveren ikke må stille ansøgere kønsrelaterede spørgsmål, som f.eks. om graviditet. Ligebehandlingslovens paragraf 13 stykke 1 indeholder en regel svarende til Forskelsbehandlingslovens paragraf 6 stykke 2, hvor efter den relevante minister kan fravige lovens paragraf 2, hvis det er afgørende, at medarbejderen er af et bestemt køn, og, og kravet står i rimeligt forhold til stillingen. Helbredsoplysningsloven har til formål at sikre, at helbredsoplysninger ikke uberettet anvendes til at begrænse lønmodtagers muligheder for at opnå eller bevare ansættelse. Loven er usædvanlig kompleks. Kort fortalt følger det af lovens paragraf 2, at Arbejdsgiveren kun må anmode om de helbredsoplysninger, som ansøgeren selv er forpligtet til at oplyse arbejdsgiveren om, inden ansættelsesaftalen indgås. Det drejer sig om helbredsoplysninger, som vil have væsentlig betydning for jobbets udf udførelse, jævnfører lovens paragraf 6. Til illustration af lønmodtagerens oplysningspligt kan henvises til højesterets dom af 9. juni 2015, som trygt i U 2015, side 3220. Sagen omhandlede lønkonsulenten A, der i maj 2010 blev ansat i Region Midtjylland. Regionen annullerede kort efter ansættelsesforholdet, da det kom frem, at A ikke forud for ansættelsen havde oplyst, at hun i en længere periode havde været sygemeldt som følge af stress, og at hun som følge heraf var blevet opsagt fra sin hidtidige stilling. Sagen angik, om annulleringen var berettiget. Højstret fastslog, at annulleringen af ansættelsesforholdet var berettiget. A var derfor ikke berettiget til erstatning. Højstret lagde vægt på, at A havde overtrådt sin oplysningspligt efter helbredsoplysningslovens paragraf 6, hvilket at oplyse regionen om sin sygemelding, og at A i øvrigt havde handlet svigagtigt. Ved at tilvejebringe regionen en opfattelse af, at hun var aktiv i uopsagt stilling. Tak.